Ja, men emnet for i aften, det er så, hvorfor døde Jesus? Og når vi ser os omkring, så finder vi utrolig mange steder, hvor korset er blevet brugt som en slags udsmykning. Altså alt fra smykker og dekorationer på alle mulige ting. Og det har selvfølgelig en årsag. Og årsagen er jo helt klart den, at korset er centrum i selve kristentroen. Så derfor så er det jo det, man afbilleder, når man ligesom skal tilkendegive, at det her, det har noget med det kristne at gøre. Det er i grunden lidt mærkeligt at tænke sig, at man bruger et torturinstrument som udsmykning. Fordi korset var jo absolut ikke noget rart sted. Jeg tror ikke, man kunne forestille sig, at der var nogen, der for eksempel tog en galge, og så hængte den om halsen og sige, det skal være et smykke. Så der må være noget helt specielt ved det her. Paulus siger det sådan her: jeg havde nemlig besluttet mig til ikke at ville tale om andet end Jesus Kristus og hans død på korset. Og det voldte jo nogle problemer, når han begyndte at tale om det, fordi det var en irritation for omgivelserne. Og han fortsætter, men vores budskab er om den korsfæstede Kristus. Det er det drejer sig om, og ikke alt muligt andet. Det problem, vi mennesker har stået overfor, det er det, vi med et ord kalder for synd. Og synd kan sammenlignes med det at ramme ved siden af. Altså hvis man står og sigter efter en målskive, og så rammer ved siden af, så kan vi måske godt bruge udtrykket lidt vagt og sige, at det var synd for ham, han ramte ved siden af. Men i virkeligheden er det selve billedet på, hvad synd er. Det er at ikke ramme det mål, som man egentlig skulle ramme. Så rammer man ved siden af, og det er synd. Bibelen siger, at alle har syndet. Paulus udtrykker det på den her måde: vi har jo alle svigtet og lever ikke op til Guds høje standard. Og hvad er resultatet af det? Ja, frugten af det er, at synden forurener.